Den 17. juni og 24 timer frem indsamles der til akutbørnemodtagelsen på Skejby sygehus. Løbsarrangør Allan Søndergaard har med hjælp fra deltagere indsamlet mere end 500.000 i de seneste år. I år forventes der et sted mellem 70 og 100 ryttere, der i 24 timer cykler rundt om Brabrand Sø. Men der er også plads til almindelige motionister, som vil bakke op om den gode sag på alle tider af døgnet i de 24 timer. Det er noget, der er svært at forklare. Altså, jeg er nok vokset op i et miljø fra min barndom, hvor man altid gjorde et eller andet, hvad skal man sige, godgørende. Det kunne være selv lodsedler for et eller andet formål. Det kunne være indsamling til et eller andet. Og så fik jeg en skør idé her for 13 år siden, og så fandt jeg på, jamen, det skulle man jo donere noget penge til. Og efter to ture til Portugal, så fandt jeg ud af, at det var for langt at køre for at lave sådan et sponsorat, og så slog det mig lige, jamen 24 timer rundt om Brabrandsøen. Det var lige sagen. Hvordan det påvirker børn at komme på hospitalet. Og så også fordi det skal ikke være noget, som alle giver til i forvejen. Det skulle være noget andet. Og derfor har jeg været glad for at kunne lave det her, og så gøre en lille forskel. Jeg har samlet 578.000 ind, og vi håber helt sikkert at runde de 600.000 i år. En flok børn på, ja, de er jo i hvert fald 3. og 4. klasse eller sådan noget. De var, og de havde selvfølgelig deres forældre med, men de var så interesserede. Og der gav jeg mig tid til, fordi jeg cykler ikke så meget mere. Jeg snakker mere med dem, der kommer. De kom og skulle snakke og høre om, hvor meget jeg har cyklet, hvor langt jeg har cyklet. Og der er man jo, jamen der skal man jo prale lidt. Jeg er ikke engang prale. Jamen, hvor langt er det længst, du har cyklet? Jamen det var jo så 637 kilometer på de her 24 timer. Og der har været attentater på den rekord. Et par gange, der kommer nok også en i år, som jeg er bange for, der slår den. Men det er jo den udfordring, som nogen kan tage. Mens andre, de kommer og kører en time eller to, tager hjem, kommer måske søndag formiddag og kører et par timer igen. Og det, men de børn der stråler af glæde og spørger om alt muligt. Hvad spørger de om? Det kan du ikke lide fra, hvis ikke det er. Men sidste år har jeg den sjove oplevelse, at jeg stod og snakkede med de her børn og sagde, hvorfor kører du ikke så meget mere selv? Om det så er for det her hjerteproblem, jeg har en pacemaker, der sørger for, at det kører. Så ser jeg en af de her små purke, jeg tror det er en pige, jamen det kender min far godt, så nogen fjerner han. Og så tænkte jeg, ah, det må jeg lige have en forklaring på. Jamen min far, han er læge. Så det var jo sådan, når vi har sælget træskoen, så skulle han jo ud og fjerne sådan noget. Så sagde din far, får ikke lov til at fjerne min lige for at løbe. God tur. Jo, tak. Du kan bare køre ind i hende. Ja.